alle har i virkeligheden jo en risiko for at få problemer som kapselskrumpning, når man har implantater. Det, som vi mener er vigtigt, det er, at man prøver så vidt muligt at minimere risikoen for komplikationer af enhver art, blødning, infektion, at man sørger for at anvende gode implantater. Så i virkeligheden så mener vi, at det er vigtigt, at man finder et seriøst sted at blive behandlet, blive opereret, sådan så der er taget hånd omkring alle de her forskellige ting, der kan opstå. Når det er sagt, så vil det være sådan, at man har en risiko, uanset hvordan vi vender og drejer det, for at få kapseldannelse, også senere hen i livet. Man har meget mistanke til, at implantater, der går i stykker, kan være en årsag. Så derfor er det også vigtigt, at man følger de råd, man har fået omkring skift af implantater på det rigtige tidspunkt. Der findes implantater typisk, som skal skiftes efter 10 år, og har man fået den besked, så bør man også rette sig efter det.